Jeg hedder Martin Nielsen, og jeg har lavet bonsai, eller arbejdet med bonsai nu i snart 30 år. Startede engang i slut 80'erne. Og jeg er egentlig uddannet gartner, eller jeg er opvokset i gartneri og uddannet gartner, og er uddannet arkitekt og har arbejdet som arkitekt i mere end 30 år. Og i dag arbejder jeg med kunst, og jeg arbejder med mine træer. Det har jeg mere tid til nu. Min bonsai hverdag i alle de her 30 år har været meget engageret i Dansk Bonsai Selskab. Jeg har været formand i en årrække, jeg har været redaktør. Og jeg har også repræsenteret landet Danmark i EBA, og derfor også fået nogle internationale kontakter. Og de sidste år har jeg rejst meget rundt i Europa til bonsai-udstillinger og events, og hvad der ellers har været på bonsai-scenen. Det er jo utroligt, hvad der er sket, siden jeg startede for 30 år siden, og så op til i dag på den europæiske bonsai-scene, kan man sige. Så det er bare fantastisk at have været en del af den udvikling, der har været, og have arbejdet med bonsai sammen med mange af sine træer i nu snart 30 år. Ja, og nu står vi jo hernede i min lille bonsai-have med mange af de træer, som jeg har arbejdet med i nogle af dem i næsten de 30 år, som jeg har arbejdet med bonsai. Og her der er et af dem, som er et lærketræ, som jeg startede med at grave op ude i skoven for, ja, det er nok 30 år siden. Og så er den stejlet derfra og lagt ind i en proces, hvor der er udviklet hele tiden. Den har fået lov til at gro, man har klippet grene af, man har pottet om, arbejdet med rodnet, alle mulige ting. Jeg har fundet en ny potte til den, og alle de der ting er der sket over de her 30 år. Og så har den været med på en masse udstillinger. Den har været med mig rundt omkring i det meste af Europa, og på udstillinger, hvor den nok har været med på sin første udstilling, jeg tror i Tjekkiet for næsten 15 år siden. Så det er for mig en meget, meget stor glæde i dag at have de der gamle træer, som jeg hele tiden arbejder med den historik, der er. Og hele den der proces, som for mig i dag er blevet noget af det allervigtigste med at arbejde med bonsai. Man kan blive ved med at lave det. Den bliver bedre og bedre og bedre, og lige pludselig skal den måske stejles om og blive til et helt nyt træ. Det synes jeg er noget af det mest fantastiske ved at arbejde med bonsai. Ja, her har vi en elmeskov. Den er nok 20 år gammel, hvor der blev taget en masse små elmetræer op uden skov og sat i nogle potter. Og derfra er de så puttet på en stor klippe. En masse små elmetræer, der er gravet op ude i skoven for en 20-30 år siden. Og plantet sammen i en formation på en klippe. Og så er de klippet og beskåret og snørret og flyttet rundt på og pottet om. Over den proces, der så har varet i de her 20 år snart, der er den så ved at nå et eller andet sted, hvor den virkelig begynder at folde sig ud. Og den har også været på udstillinger og sådan noget. Træ jeg virkelig er blevet glad for. Og som stadigvæk kan blive bedre og bedre. Mindre blade. Grenopbygningen, perspektivet ind mellem stammerne. Den står på en slab eller en klippe, som jeg selv har lavet. Den er faktisk lavet af glasfiber. Så den er helt, helt flad. Med små huller i, så vandet kan komme væk, og så træerne kan tøje os fast, så den ikke glider af pladen. Den har den stået på i 10 år, tror jeg. Her har vi endnu en elm, en elm eller et træ, der er gravet op ude i en skov for også 30 år siden, tror jeg, som er kommet i en potte og fået lov til at overleve. Og så har jeg anvendt den teknik, der hedder
the cut, eller hvor man har simpelthen lavet et V ned i stammen, og så har man taget noget bast eller noget omkring, og så skyder den masse skud fra fladen mellem bark og ved. Og dem, de får lov til at gro, og så klipper man tilbage. Og den proces, den fortsætter man så i 5, 6, 7, 8, 10, 20, 30 år, hvor du lader gro og klipper tilbage, og til sidst så har du så den her form på det her træ, som er sådan det klassiske træ. Altså det er næsten, vi kender det her træ, så er sparekasse i en, eller nogle af de der store, solitære træer, der står midt i en park eller ude på en mark. Og det har været en fantastisk rejse at arbejde med den der broomstyle, eller og få forløst det at kunne lave et træ på den her måde, og få lavet et træ, som du ikke kan lave på andre måder, fordi det er så raffineret på en eller anden måde, og starter i princippet, altså det eneste, der er tilbage fra naturen her, er i princippet den stamme, du kan se på de der 20-30 centimeter, ellers alt noget, jeg selv har bygget op over de her 20-30 år. Og der ryger man så op i en fase, hvor man så begynder at klippe bladene af, for at de skal blive mindre, for at træet så tager sig endnu bedre ud, arbejder med de helt små detaljer, som nogle gange er nødvendige også, hvis du gerne vil have sådan et træ som det her med på nogle af de store udstillinger. Altså et træ på sådan et elm ude i skoven er jo en halv håndflade næsten, ikke? Men prøv at se på dem nu, de er jo ikke mere end en fingerspids. Og den teknik, den er med til at holde bladene små og gøre dem mindre og mindre. Samtidig så skal du klippe på grenene, så du hele tiden får mere grenstruktur, men du også tager de grene væk, som er overflødige. Og samtidig skal du så ned og arbejde med overfladerødderne, så de også bliver et supplement til designet på hele træet. Det er en vanskelig og en lang proces, men en fantastisk spændende også at være nået dertil i dag. Jeg tror ikke, det er almindeligt, at japanerne bruger den her teknik, men jeg tror, de har brugt den. Den har været kendt derovre. Altså, japanerne arbejder jo meget med, at der simpelthen er folk, der arbejder med stiklinger og laver de med bonsai de første 5 år, og så er der nogen, der arbejder med dem de næste 10 år, så dem, der så laver færdige bonsai, de køber dem så eller fra dem og arbejder videre med dem. Så de fleste af den her broomstyle, som de har derovre, de er lavet på en anden måde end med the cut. Men jeg har også set teknikken beskrevet i Japan. Så, men det er altså også til at gå til. Altså mere besværligt er det altså ikke, fordi når man først sætter gang i det der, så og man ellers får den til at skyde, så går det ret stærkt. Og den, det er kun noget, man kan lave på løvefældene, og i høj eller i en vis grad kun på elmen. Japanerne bruger den der Selkova, som er deres elmetype. Og der er også stor forskel på, hvad for nogle elm du bruger og sådan noget, men den europæiske hjemhørende arter, de er rimelig gode til det. Så jeg ved ikke, jeg har aldrig set dem, om man kan lave dem på ahorn eller sådan noget. Det er stort set kun elm, de bliver lavet på. Du kan også være heldig at finde noget i naturen eller andre steder, som faktisk har et potentiale til, at du kan gøre noget lignende uden at lave the cut. Det er jo hyggeligt, det er. Ja, hej Martin. Ja, det er rigtig hyggeligt at være i gang med bonsai-eksperterne igen. Og vi har været en tur rundt omkring Martins have, og det var virkelig overvældende, alle de gode ting, som han havde at vise. Men nu sidder vi her, og vi skal til at snakke lidt mere bonsai i dybden, omkring forskellige ting, omkring hvad du laver i din bonsai-hobby. Jeg synes jo, at det er en verden, som bare udvider sig hele tiden og åbner nye
nye muligheder, og det er det, jeg synes har været fantastisk spændende med det forløb, jeg har været igennem her. Så ja, teknikker, dem er der rigtig mange af, og det er meget, meget vigtigt med de teknikker for at ligesom opnå det, man gerne vil. Men det er også det, jeg synes, der er det allervigtigste, at folk de stiller sig det spørgsmål, hvad er det, jeg vil? I stedet for bare at have et træ og klippe i det, så skal man vide, hvorfor man klipper i det. Det er det altafgørende, og det vil være mit råd til alle, når de går i gang. Find ud af, hvorfor du gør det, du gør, i stedet for bare at gøre det. Fordi så, ja, hvad så? Og jeg er mere og mere nået frem til at arbejde med det, man kunne kalde en proces. Og det kan være, at der går et par år, og så har jeg fundet en ny måde at arbejde på. Men hele processen, det bruger jeg rigtig meget tid på, og skriver også til Bonsai Fokus i en serie, hvor jeg beskriver de processer, eller nogle af de processer, jeg har været igennem med mange af de træer, jeg har nu. Så jeg har faktisk lige, altså jeg havde den her, i nogle af de skitser, jeg sidder og laver, som faktisk beskriver processen, ikke? Altså processen fra bare en lille stup, og så op til et træ, der måske kunne være klar til en udstilling. Og så kan det være... Med uret, ikke? Ja, med uret, ja. Og så kan det være, at når man så når dertil, så starter der en ny proces. Fordi et eller andet. Men derfor synes jeg, at processen er vigtig. Det kan også være, at du starter med det, med et træ, der er sådan der, og så skal du til at udvikle det ud fra, hvem du er, og hvad det er, du vil. Så derfor mener jeg, at processen er meget, meget vigtig. Det kan også være, at du køber et dyrt træ, og vil have den på en udstilling, men hvis du ikke ved, hvad du skal gøre, så vokser det jo ud af kontekst. Så det er også en proces. Så man være opmærksom på det. Det synes jeg er vigtigt. Mm-hmm. Det er et løvfældende træ, ikke? Eller? Det er et løvfældende træ, ja. Mm-hmm. Man kan også sige, hvis du tager... her den næste. Hvor vi ser, så er der en anden proces. Som jo er den der kusteform, ikke? Som er en helt anden proces, der starter med det der med the cut. Så har du et... ja, det er så bare en beskrivelse af en anden proces, hvor du kan nå til det mål, du så måtte have. Mm-hmm. Og til herom har du faktisk en endnu mere enkel proces, ikke? Nå ja. Bare visualiseret på en anden måde. Ja, hvor lang tid tager det egentlig af år? Det er relativt. Det afhænger af, hvor dygtig du er til at anvende de teknikker, du har, og hvad det er for et udgangspunkt, du har til at arbejde med. Det kan også være, at du starter næsten der eller her, okay. Afhængig af, hvad det er for et materiale, du starter med. Ja. Men det er typisk det, man finder i planteskoler, det her, ikke? Er det ikke? Er typisk det, du finder i planteskoler. Men det kan jo også, det der kunne jo også være the cut, som vi snakker om før, med man så laver det på en anden måde. Ja. Men når vi nu har gang i skitserne her, så er der så en helt anden, så kan vi så gå ned og nørde, så kan vi snakke her, der er en proces, der udelukkende beskriver, hvordan arbejder du med rødderne. Ja, er det set oppefra det her? Det er eller? Set oppefra, ja. Og det i princippet så handler det her, der er to ting. Det ene, det er træets helbred, hvor vigtigt det er, at den har et godt rodnet. Men i bund og grund handler det her om det visuelle. Hvad er det for, hvordan tager de sig ud, de rødder, som man kan se? Mm-hmm. Altså overfladerødderne, eller nebari, som japanerne kalder det. Yes. Så det synes jeg er vigtigt. Mm. Det er vigtigt. Ja, nemlig. Et bonsai bliver ikke bliver aldrig til bonsai, hvis der ikke ligger en proces bag, jo. Nej. Og man kan godt købe en bonsai, der ligesom er lidt færdigt, men der har jo været masser af andre mennesker, der har arbejdet på det før, ikke? Så. Derfor kan jeg heller ikke, hvis folk spørger, så kan jeg ikke sige, at det er sådan, du skal gøre. Mm.
Fordi det afhænger af, hvordan du gør det, og hvad det er for en proces, du sætter i gang. Hvad er dit udgangspunkt er, og hvad er det, du vil med det? Mm. Hvor er det, du vil hen med det? Og så handler det om, hvad det er for nogle ting, du vælger, teknikker og alt muligt i processen derimellem. Ja. Hvilken proces har der så været involveret i det her træ? Fordi jeg tænker, at det er, uden at vide så meget om det, ser det ud som om, at det er et træ, der er meget veletableret. Og hvordan starter det op med at være på vej til at være bonsai? Eller hvor er det, du har det fra? Eller? Altså træet der er inde af sådan en planteskoleplante. Hvor alle grenene bare har stikket ud i alle mulige retninger. Ja. Og det er så startet med at reducere nogle af grenene. Det har typisk været nogle af de steder, hvor træet så er dødt i dag. Og så nogle af de store grene er så snørret ned til den sådan grundlæggende placering. Mm-hmm. Og derfra, og så er de små grene snørret. Altså her der har det at snøre altså været enormt væsentligt, og det mener jeg for øvrigt, at det er. Altså hvis du virkelig vil lave noget, der er raffineret her, så er snørteknikken altafgørende. Ja. Altså, nogen sammenligner det med maleren, der har en pensel. Altså, snøren er i bonsai-arbejdet, som penslen er for maleren. Ja. Og så er der selvfølgelig teknikkerne med at nippe lys og klippe tilbage. Og der er også folk, der specielt på de løvfældende, arbejder næsten kun med beskæringsteknikker. Ja. Men det afhænger også af dit udgangspunkt. Ja. Mm-hmm. Jeg ved, at forskellige kunstnere i Danmark her arbejder kun med at klippe, ikke? Er det jo, jeg ved det faktisk ikke. Måske. Ja. Men ja, det afhænger af, hvor du vil hen, og hvad du, ja. Hvad du vil, og hvad du er, du arbejder med. Ja. Så jeg vil ikke sige, at man bare kan, altså ja, man kan godt vælge at lave den teknik, ikke med fyrretræer eller med enebær eller sådan noget, så når du ikke ret langt, men man kan godt vælge at arbejde med den teknik, og det giver dig så nogle, altså jeg vil sige, det giver dig flere begrænsninger, end det giver dig muligheder, for det er der snøre kan. Hvis du har en stor gren, eller en gren, der går i den forkerte retning, hvor det vil være guld værd, den var placeret et andet sted, det kan du klare med en snøre. Ja. Men du kan ikke klare det med at klippe det. Nej. Fordi det bliver mere, der er ikke så radikale muligheder. Så er der andre mere radikale teknikker, som jeg ikke tror, vi skal ind på i dag. Nej, i orden. Så det er et indebær? Det er en cypress. En trådcypress. Ikke det letteste træ at arbejde med. Men fantastisk flot stamme, ikke? Ja, altså, gammelt træ. Virkelig flot. Jeg har et stående nede i børnehaven, som jeg kalder det, som faktisk har et bedre potentiale, end det, der havde, da det blev lavet. Ja. Som jeg egentlig kunne lave på en dag, så ville jeg kunne ændre det fra at være en planteskoleplante til at være en bonsai på en dag ved at arbejde med de her ting. Og derfra starter man så op med at raffinere det. Ja. Så det er igen nogle processer i den her bonsai verden, kan man sige. Det er at starte med at have et materiale, man kan bruge til noget, og så forandre det fra et træ til en bonsai, og så derfra begynde at raffinere det til et eller andet, du vil med det fremadrettet. Ikke? Mm. Om du bare vil have det stående og nyde det derhjemme, det er jo super, men det kan også være, at du vil gå efter at få det med på en udstilling. Nemlig. Eller en stor udstilling måske. Ja. Og så er det faktisk ikke kun løvet, man arbejder med, men det er også rødderne, fordi jeg kan se, at mange af de etablerede bonsai har ikke så meget plads af jord, og det skyldes så, at rødderne, der er blevet arbejdet godt med dem, sådan at
at der er mange fine rødder, fine næringsrødder, der har gjort det muligt, at de ikke har så meget plads. Er det rigtigt nok, eller er jeg helt ude i en tangent? Eller? Nej, altså det er selvfølgelig rigtigt, men det, man kan sige, hvis man tager den der etableringsperiode, hvor man ligesom skal gøre det til et bonsai, så handler det jo om at få rodnettet raffineret eller skåret så meget tilbage og få så mange af de der små sugerødder, som jo er vigtige for optagelsen af vand og næringsstoffer og sådan noget. Ja. Altså få dem etableret, så du kan tage det fra en mark eller en et eller andet stor balje, og så få det ned i den der lille skål. Altså, det er selvfølgelig vigtigt, men det har jo ikke så meget med æstetikken at gøre, andet end at du kan få den over i en, i en lille skål. Mm-hmm. Jo. Kan du tale lidt om setup'et her? Hvorfor har du valgt, at træet skal stå her og i den her retning og have en ledsagerplante der? Hvorfor er det præcis, at du har valgt det der? Det er jo også noget, du gør, når du udstiller træer jo. Men hvad er det, man skal kigge? Hvad er det, man kigger efter? Hvad er det, man vil opfylde nogle regler? Man kan sikkert snakke rigtig lang tid omkring det, men hvad tænker du lige med den her? Jeg tænker, at det for mig er en meget svær diskussion at tage her, okay, fordi, ja. At, jeg har, fordi at der er en masse regler. Ja. Ja. Japanerne har, jeg har arvet en masse regler fra japanerne. Og hele den kultur, som vi bygger videre på, fordi vi laver bonsai-træer. Men hvorfor skal det være det? Mm-hmm. Altså, jeg har et eller andet, jeg gerne vil formidle, og det vil jeg gerne have lov til at gøre på min måde. Uden at være bundet op på en eller anden japansk kulturtradition. Ja. Og det ved jeg, at der, altså, det har været en meget, meget stor diskussion uden for Japan gennem de senere år. Og det er jo helt vanvittigt, hvad der er sket uden for Japan på 30 år. Ja. Fra at man næsten ikke kunne købe en bog, til at der nu er store internationale udstillinger, hvor japanerne faktisk kommer til Europa for at opleve bonsai på en anden måde. Men altså, jeg har meget, meget stor respekt for den måde, japanerne gør det på, og japansk kultur også. Jeg har rejst i Japan flere gange og besøgt de der store mestre og udstillinger derovre, og jeg synes, det er fantastisk. Men hvis jeg skal... Jeg vil gerne have lov til at gøre det på min måde, og i Europa nu er der folk, der bryder grænserne fuldstændig, som simpelthen finder nye steder at formidle bonsai på, helt nye måder at lave dem på, som slet ikke hænger sammen med den måde, som vi egentlig har arvet fra den japanske kultur, eller fra Japan. Ja. Det synes jeg er... Altså, det er jo der, hvor man også kan diskutere, om bonsai er kunst. Ikke? Ja. Det, den diskussion synes jeg måske ikke er værd at tage her, men kunst er frihed for mig. Ja. Du har udstillet forskellige steder, også i udlandet. Hvilke pladser, hvilke steder i udlandet har du udstillet? Jeg har rejst rundt med mange af mine... Altså, jeg tror, at første gang, jeg var afsted, det var i 2000 og, 2003. Eller sådan. Ja. Og det træ, jeg havde med på udstillingen dengang, var med på... i Belgien på The Trophy i 2020. Og det har været med mig i Italien og i Polen og i Frankrig og i Holland og i Belgien. Og det var det træ, vi lige så på bogen og så også ude i Bonsai-gården. Ja. Ja, det der lærk. Ja. Ja. Mm. Men
Altså det er blevet mere og mere vigtigt for mig. Jeg synes, det er fantastisk. Altså fordi bare det at rejse, komme ud og møde andre bonsai-folk og følge med, eller have været en del af hele den udvikling, der er sket i Europa de sidste 30 år, det har været fantastisk. Ja. Jeg så forleden, eller forrige år, tror jeg det var, i 19, tror jeg det var, at du var i Frankrig med et træ. Jo, altså jeg har været de sidste to gange har jeg været i Solier, hvor der faktisk er en af de rigtig store fine udstillinger i Europa. Altså. Mm-hmm. Og du vandt også en pris, gør du ikke det? Ja, men det sjove ved det var, at de havde introduceret det de kaldte den bedste bonsaiist. Det vil sige, at man skulle sende billeder ned, hvor man beskriver hele den proces, man har været igennem. Mm-hmm. Det har været sådan i mange år, i hvert fald da de startede op med de der store udstillinger. Langt, langt de fleste af de træer, der var med på udstillinger, det var importerede træer fra Japan. Ja. Som folk købte og udstillede. Og det var jo fantastisk, fordi at det gjorde jo, at vi fik nogle fantastiske udstillinger. Ja. Men der var måske mange af de træer, som, hvor folk ikke vidste, hvordan de skulle passe dem, eller sådan noget. Så træerne forsvandt på en eller anden måde, eller døde, eller sådan noget. Ja. Men igennem af de år her, så er det jo blevet mere og mere vigtigt, eller mere og mere synligt, at de folk i Europa, der selv har samlet træer i Alperne, eller hvor pokker der har været henne, de så er på de 30 år blevet til træer, der lige pludselig kan udstilles internationalt på de gode udstillinger. Ja, og det kan man efter så lang tid. Altså det tager tid. Det, altså hvis du skal lave et flot træ, og du selv skal lave det, så tager det virkelig lang tid. Ja. Og så er det den ene proces efter den anden. Ikke? Mm. Og der lavede de den pris, hvor man så skal sende billeder ned inden og sådan noget. Og der vandt jeg den pris på min lærk i, jeg ved ikke engang, 2015. Okay, ja. 2017 og 2019 på en elm, jeg har. Og det var jo fantastisk. Ja, det. Ikke fordi det betyder så meget at få en pris, men... Specielt fordi jeg virkelig gerne vil bakke op omkring hele den der bonsai-tanke. Den tilgang, ja. Altså med at få noget respekt for alle de folk, der har lagt virkelig år og enormt meget arbejde i det her. Yes, ja. Og vi kan få en dansk eller en europæisk kultur. Mm. At man altså ikke, at det ikke behøver at være japansk, men der begynder at komme en kultur i... Mm-hmm. Europa, som gør, at kvaliteten den begynder at blive så høj. Som en... Ja, og det er jo også noget, der er anerkendt i Japan, at det er noget, de observerer, sker i Europa, sker i USA, ikke? At det er noget, der... Ja, en udvikling i bonsai-hobbyen, eller hvad man kan kalde det, som er set i deres øjne også positiv. Altså, ja, og der er jo mange... Jeg kan sige, historie eller veje ind i det her, fordi der er jo også, altså, da jeg startede, var der jo begyndt at være nogle unge folk, der tog til Japan og kom i lære, og har været lærer ved nogle af de store mestre i 5, 6, 7, 8 år, som så er kommet tilbage, og måske er blevet bonsai-professionelle, og startet op professionelt, og har nurseries og sådan noget. Yes. I Japan eller i USA er der også, så sker der virkelig meget. Jo, vi kender det også fra Bjørn og fra Ryan Neal og andre, som også har taget lære i Japan, og så er kommet til USA, der hvor de kommer fra, og videre udvikler det og formidler det rigtig godt. Og der er, altså, der er jo, det er jo ufatteligt, hvad der er. Altså hvis jeg tænker på, at man, da jeg startede, havde svært ved at finde en bog, der ikke var internet, eller sociale medier, eller noget som helst, og så se, hvad der sker i dag, det er jo fuldstændig... Nu drukner man nærmest i det. Og du kan jo høre YouTube, det kan du se hele tiden nye, der er podcast, og du kan se fra hele verden, og det er jo helt vildt. Så en af de sidste ting, jeg hørte her i en anden podcast, det var lige netop det der med Japan og Europa, hvor teorien var, at
Altså, at påstanden var, at vi i Europa begynder at nærme os en kvalitet, der svarer på Japan, og at vi i Europa har brugt 30 år på at opbygge den kvalitet, de har brugt 2.000 år på i Japan. Ikke for at tale Japan ned på nogen måde, men at argumenterne var, at i Japan, der har de sådan en mikultur. Altså, de finder frem til, at nu gør vi sådan, og det er det rigtige, og så er der nogle regler. Hvor vi i Europa, der går vi den modsatte vej, der har vi en jeg-kultur, og de gør nøjagtigt, hvad det passer dem, og kører derudad, og kører sikkert af sporet de 80% af gangen. Ja, ja. Men det betyder faktisk, at vi udvikler os enormt stærkt. Ja. Eller hurtigt, kan man sige. Ikke? Og det så er rigtigt eller forkert, eller det er sgu egentlig ligegyldigt. Men jeg synes, det er en spændende teori, ikke? Jo. Og det er også, altså japanerne har også åbnet øjnene for, hvad der sker uden for Japan i hvert fald. Det er helt sikkert. Mm. Og jeg tror også, at der er japanere, der siger det, som jeg. Mm. Ja. Begge tilgange har gode og mindre gode ting. Altså det er rigtigt. Man kan også sige, at bonsai er blevet en global ting. Jo. I stedet for en japansk ting. Ja. Ja. Det er rigtigt, ja. Og hvis du går 2.000 år tilbage, der var det, så var det en japansk, eller en kinesisk. Altså så var det... Jo. Altså, det, der er lavet japanerne, det er ikke, vel? Nej, det er rigtigt. Ja, Martin, du driver jo også en slags bonsai-skole, kan man kalde det. Kan du fortælle lidt om det, egentlig? Ja, altså... Egentlig er det, fordi nu har jeg lavet bonsai i så mange år, og så synes jeg, at der skulle ske et eller andet nyt. Og jeg synes, at der var så meget... I dag var så meget formidling på de sociale medier og rundt omkring, at jeg måske godt kunne tænke mig at gå lidt mere i dybden med det. Mm-hmm. Og samtidig havde jeg jo noget mere tid, så jeg kunne begynde at sidde og lave foredrag og ligesom få skrevet alle de ting, jeg har været igennem i de her 30 år ned i små foredrag om det ene og det andet. Ja. Billeder fra mine ture i Japan og alt muligt. Og egentlig er det bare startet stille og roligt op. Jeg tror, det er vi har haft den fjerde skoledag her. Men egentlig var det egentlig er det også fordi, at altså skolen bygger på, at det er dig selv, der skal finde ud af, hvad du vil med det her. Og det bygger også på, at du skal ville det. Altså jeg tror, hvis man kommer her som nybegynder, så er det svært, hvis du virkelig ikke er nørdet og brænder på det her. Mm. Måske kunne man lave noget for nybegynder en gang, det ved jeg ikke. Men, og der skal også være tilslutning til det og alt muligt. Det bygger jo på learning by doing. Okay. Altså, og hvis du er en hel dag her med foredrag og en masse diskussioner og måske frem og tilbage, så tror jeg, at du kan gå herfra med enormt meget viden. Hvor det handler om, at du skal finde dig selv i det her og finde ud af, hvad det er, du vil, og hvad for en vej du vil gå, hvad det er for en proces, du vil sætte i gang. Ja. Navnet på bonsai-skolen hedder jo Ban Bonsai Art Nature. Hvordan opstod den navn egentlig? Jamen, det opstod for det ved jeg, sgu 20 år siden. Vi var et par stykker, der sad og snakkede om, hvis man skulle gøre et eller andet, hvad var så det rigtige? Mm. Og det kunne forkortes med banen, og det havde også med bonsai og kunst og natur at gøre, som for øvrigt for mig er, at de tre er enormt væsentlige for mig, når vi snakker bonsai. Mm-hmm. Altså det, altså at finde en eller anden kunstnerisk, kreativ indfaldsvinkel til det, og så natur. Altså jeg har altid været enormt meget i naturen, og jeg bruger naturen mere og mere til inspiration, men jeg bruger også kunsten mere og mere til inspiration. Altså det kan være fuldstændig vanvittige ting, der inspirerer mig for. Mm.
det kan måske også have en betydning, når man stejler et træ, at man så ved, eller tænker over, hvordan vil træet vokse i naturen? Altså, hvor kommer lyset fra? Lidt når den har jeg i hvert fald stiftet bekendtskab med, at det er en god ting at gøre, når man stejler et træ. For eksempel det her gren her, som er dødt. Hvordan vil du sige, at der må være en forklaring? Så, der kan du godt være haft en sygdom her ude i skoven eller et eller andet. Eller jeg ved ikke. Ja, men det er jo også der, hvor at det er jo der, hvor at det er jo der, hvor det hedder, det hedder jo ikke bonsai nature eller bonsai art. Ja. Det hedder bonsai art nature. Yes. Det er jo fordi, at begge dele kan begge være. Dele. Ja, ja. Og nogle gange spiller de sammen, og nogle ja. Gange arbejder de måske mod hinanden. Mm. Eller. Ja. Men altså igen, så er det op til dig selv at finde den inspiration, du skal bruge. Mm. Men altså, jeg synes, noget af det aller vigtigste, det er, at at når du starter op, når du sidder og arbejder med det her, så skal du starte med at stille dig spørgsmål om, hvad er det, jeg vil. Det er rigtigt, ja, jamen, fordi jeg tror, der er alt for mange, der bare tager saksen, og så klipper de ja. Ud fra et eller andet billede af et eller andet, de har set. Jo. Fra okay. et ja. Importeret træ fra Thailand, eller ja, et eller andet. Det er rigtigt. Man kan jo sige, at hver eneste klip, man laver, har en betydning for, hvordan det kommer til ja. At se ud i fremtiden, jo. Ja. Der skal man også tænke over, ikke? Ja. Det er jo, når du kan vel nå at rette op på nogle af dine fejl. Ja, det kan man også. Altså, ja. Jeg har i hvert fald lavet mange fejl i alle de år, jeg er. Ja. Og nogen vil sige, at det var spild af tid, andre vil sige, at, at det har jeg lært en masse af. Yes. Jeg foretrækker nok det sidste, selvom jeg også godt kan forstå, at det kan være, kan være rigtigt nok. Mm. Jamen, skal vi bare ikke hoppe over til de gennemgående spørgsmål, som jeg har i en bonsai-eksperter-serien? Og det første spørgsmål, det er, hvad er det bonsai kan for dig, og betyder for dig som bonsai-kunstner og som hobby? Jeg tror ikke, der er noget endegyldigt svar på det, men hvis jeg går tilbage omkring, hvor jeg startede med at lave bonsai, så var jeg jo med en baggrund, som jeg voksede op i et gartneri, uddannet gartner. Blev arkitekt og arbejde med det med design og det mere visuelle. Så på en eller anden måde, så altså jeg var bare til haveselskabets et eller andet, så var der en bonsai-klub, der havde en lille udstilling, og så blev jeg lidt betaget af det. Men det viste sig meget hurtigt, at det med de her træer, det kunne forene håndværket med æstetikken. Mm-hmm. Altså det gartneriske med formgivningen og sådan noget. Og det, på en eller anden måde var det fuldstændig genialt af det der match. Mm-hmm. Og samtidig så gik der ikke lang tid før, altså det her, man skal jo tage sig af de her små træer, man har. De skal jo passes og formes og alt muligt. Ja. Og når man så havde lange arbejdsdage og en stresset hverdag på den ene og den anden måde, så var det tit en enorm forløsning at bare komme hjem og gå ned og vande de her træer en halv time eller en time, ja, ja. Og få ro inden af hverdagen så igen
Ja, det genkender jeg også. Ja. Det er også, det er rigtigt. Det har været vigtigt for mig, siden jeg startede, men det har så udviklet sig radikalt og har en helt anden betydning i dag. Mm. Det har den samme betydning, men det har også en meget større betydning, hvor jeg som sagt også har rejst rundt i Europa med mine træer i det mange år og har mødt enormt mange dejlige bonsai-folk i det meste af Europa. Ja, det er dejligt at høre. En bonsai kan godt hjælpe med at skabe ro, ikke? Men på den anden side er det jo også lidt hårdt, fordi man skal jo både passe alle de træer, men man skal jo også sætte noget op og bænke og alt det der. Synes du, at det er det værd, ikke? Det er det da. Når man tænker på, hvad man kan få tilbage, tænker jeg. Det er det. Altså, jeg oplever, der var lige en, der var på skolen her, som er relativt ny, som sagde til mig, at han havde oplevet, at alt det, han gav til sine træer, det fik han simpelthen endnu mere tilbage, end det han havde lagt i det, han fik endnu mere tilbage af dem, end det han havde lagt i det. Så det kan godt betale sig. Så det, men altså, jeg må da også sige, at når du så... Altså hele sådan et bonsai-år er jo... Altså du har en hel vinter, hvor du ikke laver noget, eller ikke behøver at lave ret meget. Og du har en sommer, hvor du måske skal vande hver eneste dag, og være med dine ferier, og der skal planlægges. Og det er jo egentlig fantastisk, at jeg i 30 år har kunnet tage, jeg ved, 3 uger til Grækenland, og der er folk, der er kommet her hjem til mig og har vandet mine træer hver eneste dag. Det er jo fantastisk. Altså. Det er også det sociale aspekt i bonsai, ikke? At man via bonsai kan lave rigtig spændende ting socialt. Altså, det kan man jo. Og hvis jeg går tilbage... Dejligt. Så var der jo, altså jeg har jo været aktiv i Dansk Bonsai og Selskab i mange år, ikke? Men der var en periode, hvor der var næsten 700-800 medlemmer, ikke? Og en klub i Aarhus med mange medlemmer, ikke? Så det var nemt at hjælpe hinanden. Ikke? Yes. Og nu har vi jo i nogle år været nede på 100 medlemmer, og meget sådan svingende, altså hvor det ligesom er sværere på de der... Ja. Altså, der er ikke så mange bonsai-folk, der kommer over. Ja, lad os håbe, at det går opad. Jeg tror, der er lidt. Ja. Jeg tror, vi går en god fremtid i møde. Jeg tror, der i hele den måde, vi lever på i dag, faktisk er et stort ønske for det er også ved at naturen og træerne og roen. Og, ja, der er også noget mindfulness. Det er det. Martin, hvad er dit bedste råd til dels nybegynder og lidt øvede og måske også mere højere op? Altså, hvad er dit bedste råd til de nybegynder for eksempel? Ja, altså hvad tænker du på råd i forhold til? Ja, så hvis nu de skal starte op med bonsai. Ja. Er der nogle overvejelser, de personlige skal gøre i forhold til hobbyen? Som du tænker, at det er noget, de ikke, det her behøver det ikke at gøre, fordi det ender galt. Jeg ved det ikke. Altså, jeg synes jo, det vigtigste er at finde ud af, hvad man gerne vil med det her. Ja. Altså, da jeg startede for 30 år siden, der var vi alle sammen nybegyndere. Hmm. Ja. I dag der er nogen, der har arbejdet med det her i 30 år, og nogen, der er nybegyndere. Så der er en større, meget større... mangfoldighed, kan man sige, eller jeg ved ikke, hvad ord jeg skal bruge, men vi vil noget forskelligt, ikke også? Ja, ja, ja. Og det synes jeg, det må vi simpelthen kunne gøre til en fordel. Altså, det må være fantastisk, at det er sket, ikke? Jo. Men det betyder også, at vi vil noget forskelligt, måske. Ja. Og alligevel vil vi det samme, for det rummer måske det samme, som vi snakker om før, i forhold til bare det og hvad man får ud af det. Ja.
Men nogen hviler i sig selv og i sine træer og får rigeligt ud af at sidde i haven med et, jo, og et glas måske koldt hvidvin, hvor ja. Andre måske hellere gerne vil ud og folde det her ud og videre med det og ud og opleve. Ja, og altså begge tilgange er lige gode, synes jeg. Altså det kan man jo blive glad for på hver især sin måde at gøre det på. For eksempel jeg er enormt glad for at lave videoer og alt muligt og ting og sager og vise frem hvad der jeg oplever. Altså det synes jeg er en fordel. Også for mig selv, fordi så lærer jeg også noget af det selv. Men jeg kan sagtens forstå, hvis man ikke har lyst til at være så åben omkring, hvad det er, man laver, at man så bare holder det for sig selv, at det er også en god ting. Men altså, jeg vil så sige, hvis jeg skal komme med nogle råd, så kom ud og mød nogle bonsai-folk. Ja. Altså, og suge til dig af al den viden, du kan få. Det er det her, der kan du møde folk, der har lavet bonsai i 30 år, du kan møde nogen, der har lavet det i et år. Du kan møde det er så mange folk i dag, og du kan komme ud, og du kan snakke med folk. I stedet for at sidde på en eller anden, på de sociale medier og et eller andet. Ikke? Yes. Og så finde ud af, hvad det er, du vil med det. Mm. Hvem du er. Vi er forskellige alle sammen. Mm. Altså, vi kan og vil ikke det samme. Det kan være, vi kan finde nogen, der vil nogenlunde det samme som en selv. Mm. Eller, men find ud af, hvad du vil med det. Mm-hmm. Altså, og jeg oplever, hvis jeg går på de sociale medier og ser ting der, så oplever jeg folk, der arbejder med bonsai, som, altså, hvor der ikke er ret langt fra bonsai og så potteplanter. Yeah, og jeg altså oplever måske folk, der arbejder i den anden ende, som arbejder med noget, som er kørt helt ud af en tangent måske. Som, man kan tydeligt se forskel på folk, der har været i Japan og formidler det, de ved om bonsai, kontra nogen, der ikke har været på det niveau, ikke? Ja. Jo, men du kan også opleve folk. Men der oplever du også folk, der har været i Japan, at de tager nogle forskellige ting med sig. Ja. Så det er igen, du må finde ud af, hvem du selv er. Yes. Og hvordan du kan bruge, om det er, om du har været i Japan, eller du... altså, der er nogle folk, jeg har møder i Europa nu, som ikke har været i Japan, men som for eksempel har været i Thailand. Ja, andre steder, ja. Altså, ja. Og som så har en bonsai-kultur med fra et helt andet sted. Ja, jamen, det er rigtigt, ja. Så... Jamen, det bringer os videre til næste spørgsmål, og det er, hvilket træsort synes du bedst om, og hvorfor egentlig? Altså, det kan jeg næsten ikke. Det kan jeg faktisk ikke svare på, for det, der er vigtigt for mig, det er ikke træsorten, det er mit udgangspunkt. Ja, okay. Altså, hvis jeg skal lave en kop af en klat ler, så er det måske vigtigt, hvad det er for noget ler, jeg arbejder med, eller hvordan jeg nu skal finde en eller anden måde at forklare det på. Altså, så finde, hvad er det, du starter med, når du skal lave en bonsai? Altså, det er også, snakker vi æstetik, eller snakker vi hvad hedder det, have, altså gartner, faglighed, ikke? Ja. Skal træet overleve, eller vil du, har det potentiale til at udvikle sig til en flot bonsai, eller sådan noget, ikke? Og der, altså, der må jeg sige, hvis jeg skal anbefale noget, så er min erfaring fra alle de her år, det er, at jeg arbejder stort set kun med hjemhørende arter, altså ting, der gror i Danmark, ikke? Jo, det giver jo også meget god mening, når du fokuserer så meget på processer, ikke? Og det er med at starte en bonsai op fra nul og... Men det afhænger også af, hvis du for eksempel har en vinterhave. Ja. Så er dit udgangspunkt måske et helt andet. Ja, ja. Altså, så det handler om, hvad det er for et udgangspunkt, du har sat dig for. Ikke? Jo. Så
Men altså, jeg kender meget, meget få, som har haft indendørs bonsai, der er ret gamle. Ikke? Altså, det er virkelig folk, der har nørdet i det. Men ellers er der altså... Det er svært, ikke? Jo, det var også noget helt andet, når det er indenfor. Det er noget helt andet. Luftfugtighed og temperatur. Jo, sæsoner, og er der ikke noget... Det er jo unaturligt. Ja, det er at have noget stående i en vindueskarm, ikke? Ja, det må man sige. Hvis de skal ud, for en sag. Ja, men det er også unaturligt at lade træ stå i en skål udenfor i 20 graders frost. Yes, det er anderledes, når der står i jorden. Ja, præcis. Men, ja, altså, det er rigtigt. Så ja, det må du finde ud af. Det må du selv tage ud og snakke med nogle folk om, og finde ud af, hvad der er det rigtige på dig, ud fra hvad det er for nogle fysiske rammer, du har. Lige præcis. Ja, ja. Der er også forskel på at have en stor have, på altan og så videre. Ja, netop. Ja, det er det. Måske har vi været lidt inde på det før, men hvad er det, du egentlig går efter, når du styler et træ? Det kan være første styling eller sidste styling. Ja, altså man kan sige, igen, så er det allervigtigste det at finde ud af, hvad er det, du gerne vil. Mm. Så når jeg finder et træ, Det er jo anderledes for mig i dag, end det var for 30 år siden. Men hvis du finder et træ, så starter det altid med, at du kan, i det træ, du finder, der kan du se en bonsai. Mm. Du kan se det færdige, sådan går altså, sådan først. Hvis jeg har tre træer, der står foran mig, og jeg skal vælge et af dem, så vælger jeg det i midten. Ja. Det gør jeg, fordi der kan jeg se et potentiale. Okay, ja. Og det tror jeg, vi alle sammen gør. Ja. Og hvad er det så, vi ser, og hvad er det, der skal til for at gennemgå den transformation? Ja. Og det tror jeg, der har jeg jo lært meget på de her 30 år. Nye teknikker, og så finder man, hvad skal der til for at bøje en gren på en centimeter, 45 grader, ikke? Ja. Så har man lært en eller anden teknik. Ja. Som er helt vildt, hvor du nærmest udhuler en stamme, eller der kan være alle mulige mærkelige ting. Jo. Og alle de der værktøjer, alle de teknikker, som giver dig mulighed for at arbejde med transformationen fra et træ til en bonsai, er selvfølgelig afgørende for, hvad det er, du har mulighed. Mm-hmm. Men det igen, det afhænger af, hvad det er for et udgangspunkt, du har. Ja. Jamen. Så du kan... Du kan gøre hvad som helst. Ikke? Du kan købe et fantastisk træ, som er importeret fra Japan, og så kan du lære at forfine det, så det ikke dør, eller bare går ned ad bakke fra det år, du har købt den, men den udvikler sig mere og mere. På den måde der er der enormt mange forskellige måder at gøre det på. Men der er det blevet mere og mere vigtigt for mig at have hele processen med. Mm-hmm. Altså, langt de fleste træer, eller rigtig mange af de træer, jeg har i dag, dem har jeg samlet for 30 år siden. Ja. Men jeg gør det stadigvæk, fordi jeg synes stadigvæk, det er sjovt at starte processen. Altså det er lige det er lige så sjovt at starte dem op, altså at gå ud i naturen og grave dem op, og så arbejde med dem de første år. Ja. Det er lige så sjovt med det, som at arbejde med dem de sidste år, og så måske få dem optaget på en udstilling. Så ovenikøbet kan have hele processen med. Ja, ja. Så er det jo vildt, ikke? Men jeg tror aldrig, jeg vil lægge nogle af de her ting fra mig. Nej. Selvom at, da jeg var 30 år, ikke, der havde jeg jo, der var det jo, der havde jeg mere tid foran, til at nå de der ting, ikke også? Så de ting, jeg går ud og graver op, eller starter op i dag, der har jeg måske ikke i samme grad så tiden jo, til at gøre tingene så færdige. Andre, der må tage sig af det. Så er der nogle, og det er så det en spændende ting nu, ikke? Det er i hele den her snak, det er så, at vi i Europa har lavet bonsai i 30 år, måske, ikke? Eller mere, måske. Men nu skal vi for første gang her til at give nogle af vores træer, og måske træer, der har været udstillet og sådan noget, videre til den næste generation. Lige præcis, ja. Det er jo det, der er, det er jo en meget, meget vigtig
del af den japanske kultur, ja, præcis, det er historik og historien omkring de der gamle træer, der nu bliver givet videre fra den ene generation til den anden. Ikke? Og det skal vi måske til, hvis det overhovedet kommer til at ske. Ikke? Det er jo spændende, hvad kommer der til at ske i Europa i forhold til hele den der bonsai-historik. Og generationsskifte første gang rigtigt. Ja, og kommer det til at ske? Er der overhovedet nogen? Mm. Altså, Japan er problemet jo nu, at de unge gider ikke at lave bonsai. Ja. Ja. Og at nogle af de der ikoniske gamle træer, der har gået der fjerde generation, de bliver så solgt for 3 millioner til en rig kineser, så mister japanerne hele deres bonsai-kultur. Ja. Ja, det kunne man sikkert også bruge rigtig meget tid på at snakke om. Ja, det er rigtigt, men sådan rent æstetisk er der også noget, du går efter, ikke? Fordi jeg har jo været lidt i din foredrag. Og det er noget med, at det skal følge noget, man kalder for gyldne snit. Er det ikke det, når man starter? Jo, altså det ved ikke, om det skal, men er det sådan med alle tre? Hvis du er ny, og det er jo en del af hele skolekonceptet, det er også, at du måske kan få nogle... Vi kommer helt til en tvivl. Vi kan jo ikke lære... Men du skal bare selv finde ud af at gøre det her, finde din egen vej i det. Det er jo svært. Altså, også mig i dag, jeg er jo nødt til at have nogle redskaber, for ligesom, når jeg er i tvivl, hvad skal jeg så gøre? Skal jeg gå til højre, eller skal jeg gå til venstre? Jo. Og der er det gyldne snit, eller der er... sparekasse 1, altså sådan nogle gamle, altså nogle, der, vi, det viser sig jo, når vi sidder og snakker om det på skolen, det er, der kommer de der gamle, de der ting op, hvad er træ, og sådan noget, ikke også? Mm. Og alle de der ting, der, så åbner vi os jo, fordi vi alle sammen har jo nogle referencer fra naturen, eller fra et træ, eller et eller andet, ikke? Mm. Ja, det er bare, du skal bare suge alt det til dig, du kan, ikke? Mm. Yes. Og så skal du gede og brænde for det, hvis du vil. Ja. Hvis du vil langt, ikke? Jo. Eller, jeg ved ikke, hvad du vil. Altså, det må du finde ud af, hvad du selv vil, ikke? Altså, det. Nej, personligt, jeg ved jeg ikke. Nej, men det må alle finde ud af, hvad de selv vil, ikke? Ja. Jamen altså, Martin, det har været en super stor fornøjelse. I dag at kunne gå rundt og kigge i din have og de projekter du er i gang med og det her snak synes jeg har været meget givende, og det håber jeg også at det er for jer der ser med, at Martin han har noget at fortælle. Men ellers så vil jeg bare sige at hvis du vil gå ind på søg på Bonsai Art Nature på Instagram, på Facebook, og der er også en speciel gruppe og sådan noget at følge med i, hvis der er noget. Hvis du har lyst, skriv til mig et eller andet, hvis du har lyst. Så der er ikke med en masse arrangementer, der skal være tilslutning til det, og jeg skal have tid til det, men et par gange om året vil der være nogle aftener. Yes. Eller ikke nogle aftener, en weekendsdag med foredrag. Ja. Nu bor vi jo også meget langt fra hinanden, bonsai-entusiasterne i Danmark. Men kunne man godt forestille sig, at man gjorde noget online også, udover det fysiske? Men det fysiske, det betyder jo meget, ikke? Det vigtige for mig med det her, det er, at det skal være noget, det skal være anderledes. Ja, det kan jeg godt se. Så det bliver et supplement til dem, der vil mere. Noget andet, eller vil det, eller hvad pokker de nu måtte synes, ikke? Yes. Så... Så må vi se, hvad det bringer, for det er ikke færdigt, og det kan også være, at det stopper. Det er ikke mig, det handler om det her. Det handler om, om der er nogen, der synes, at de kan bruge det til noget. For jeg keder mig ikke. Jeg har masser. Yeah. Yep. Tusind tak, Martin, for den her omgang.
Træet var relativt højt, men blev skåret af her, og så er det bare skudt alle de her grene. Det er anden år nu. Så nu skal jeg allerede til at begynde at finde ud af, hvilke grene jeg vil bruge til at bygge træet op på. Hvad en forside kunne være.